Kom til at hjælpe. Vil du hjælpe os? Så kom du heroppe. Og velkommen. Hvad er det videre? Celine. Nu skal I se. Vi tre. Vi skal have et fantastisk blåt tryllenummer. Med to silketørklæder. Og prøv at se, hvad jeg har taget med her. Et rødt tørklæde. Et blåt tørklæde. Så tænk på. Kunne du lige holde det røde tørklæde? Nå nej. Det her damerne først. Du holder det røde tørklæde. Du holder det blå tørklæde. Så skal jeg have en tryllepose med. Og se, nu ved man aldrig nogensinde, hvad der sker, når man kommer ned i en tryllepose. Men det kan prøve at se, hvad der kunne ske. Skal jeg prøve det? Det gør vi, hvis du putter den ned. Nå nej, det er damerne først. Du putter den her ned. Sådan, og du putter den her ned. Sådan, så tænk på, gider I godt hjælpe med at se trylleformularen? Gør det, op med hånden her. Og så siger vi i kor. Der hitte, der hulte, der havre, Kajl Anders bukser flagre. Ej, der er sket mirakler. Prøv lige at se en gang. Det røde tørklæde, det er trylleblåt. Og det blå tørklæde, det lykkes. Prøv at se en gang, det er tryllerødt. Er det ikke trylleri? Er det snyderi? Ja, det må man da ikke. Har jeg tænkt på, I er også meget bedre til at trylle mig, er ikke det? Ja, selvfølgelig er jeg det. Så hvis du kommer den ned. Åh nej, det er damerne først. Du putter den der ned. Du putter den der ned. Så kører I to hånden henover, og så siger I begge to, hokus pokus filiokus. Er I klar? Op med hånden. Fantastisk. Jeg skal lige høre, var du ude at snyde? Nej, var du ude at snyde? Nå, de har snydt harligt. Nå, det er lige meget. Du tager det ene tørklæde op. Og du tager det andet tørklæde op. Så lige tager den der, så skal jeg bare se. Hvad er det? Ej, prøv lige at holde dem op. I er kun blevet halvfærdige med det her tryllenummer. Se lige i gang. Det skal vi lige have tryllet helt færdigt. Det der, kan du ikke lige putte den der ned i posen? Nå nej, hvad nu det hedder? Det er nemlig rigtigt, det gør det. Og så hvis du lægger den der ned i posen, sådan. Og du lægger den der ned i posen. Så kører I to hånden henover, og så siger I begge to, hokus pokus fiokus. Så skal I høre, har I trullet tørklæden rød og blå? Jo godt, så tager du det ene tørklæde op. Og du tager det andet tørklæde op. Sådan. Ej, når jeg siger rød og blå, så betyder det ene skal blive rødt, og det andet skal blive blåt. Jeg synes, I var ret dygtige. I var så dygtige, de var lige ved at komme til at klappe her. Se, når man nu er så dygtig som jeg to, skal man så ikke have en lille gave med ned? Jo, selvfølgelig skal det. Og så kan jeg fortælle jer, inde i huset, der har sådan en Grand Noir-hul. Og her i september måned, der fik den 7 valpe. Ja, de 5 af dem, der var jeg kommet af med. Der er faktisk 2 tilbage, så jeg tænkte, kunne du tænke dig en sød lille hundevalpe? Ja, og kunne du tænke dig en sød lille hundevalpe? Og de voksne, gider slet ikke, nu skal I bare se, jeg har nemlig gået herinde. Der står lige en dreng og en pige og venter på jer herude. Prøv lige at se en gang, så var lige sådan en sød lille hundevalpe til hver. For at se, der var en til dig, og der var en til dig. Og tusind tak for hjælpen. Tak skal I have. Tak. Unge mand. Damerne først. Tak for hjælpen. Tak skal I have. Og I var super dygtige.